Grunden til, at vi har valgt at studere i New Zealand, er på grund af naturen, på grund af adventure, friluftsliv, alle de ting, man kan lave, som man ikke kan lave hjemme i Danmark. Komme ud i naturen, opleve landet, det er helt fantastisk. Det er utroligt fedt for idrætsstuderende at studere i New Zealand, fordi der er alverdens muligheder for at lave idræt. Man kan ligge om morgenen, kan man ligge og surfe. Om eftermiddagen kan man gå op og bestige et bjerg. Man kan springe bungee jump, man kan cykle nogle vilde mountainbike-ruter. Der er simpelthen uudtømmelige muligheder. Det vi skal i dag, det er, at vi skal til Woodhill Bike Park. Det ligger cirka 45 minutter væk fra Auckland. Så kan vi komme ud og køre på en masse lækre, fede trails, og hvor der er hop, og ja, det er vildt fedt.